Velkommen til Wine Factory. Tak, tak. Jeg prøver at holde det langt til. Hej Mikkel. Hej. Velkommen. Tak. Til fabrikken, som vi siger, som man siger, ja. Som alle har gået og sagt. Ja, tak, fordi jeg var velkommen. Du har jo provided os, du har været bag kameraet flere gange. Vi sidder i vintage champagne kælderen på Nørre Søgade 21. 21, ja. Jeg husker godt, man. Du har som sagt inviteret os ned to gange i træk, to år i træk, og vi har været nede og lavet nogle optagelser. Det er det, vi selvfølgelig er i gang med nu. Og så tænker vi, hvorfor ikke også lige have Mikkel med på optagelsen? Så det er det, der sker nu. Så Mikkel, så første omgang, vi har ikke nogen flaske foran os. Mikkel, han har simpelthen valgt at udfordre mig lidt. Jeg var engang Danmarks bedste blindsmager. Det må vi så finde ud af. Men vi kan leve bare lidt op til i dag. Ja, så snakker jeg om det. Godt. Men jeg skal i hvert fald blinde lidt her, og så kommer vi ind på, hvad det egentlig er, Mikkel han har fundet fra. Jeg har bedt om at finde en flask, som han synes var sjov af den ene eller anden årsag. Bum. Men først, Mikkel. Ja. Jeg vil meget gerne høre lidt om, hvad det egentlig går og laver her. Vi går og prøver at sælge lidt champagne til folket. Ja. Gæt lige nede i en kælder. Gæt nede i kælder, det er der champagne gør sig bedst. Det kunne ikke. Så det kunne ikke. Hvorfor champagne? Hvorfor kun champagne? Der må være et eller andet, der på et eller andet tidspunkt har. Du må være faldet ned i et eller andet fad, eller et eller andet, der ligesom har sagt, det her det er champagne, det er det, jeg vil. Hvorfor det? Jamen det var bare sådan, det blev til. Okay. Drak en masse champagne, og så tænkte vi, det skal vi importere. Det var bare ren sjov ballade. Det skal vi have. Det skal vi have. Det var ren sjov ballade. Hvordan kan vi få det billigere til os selv? Det gør vi ved at importere det, og så fandt vi ud af, at det vi importerede, det var der også nogen, der rent faktisk ville købe os. Og så begyndte vi at sælge det, og så... Ja. Lillefingeren blev til ringfingeren, ja. Blev til helt om. Ja. Og så lever hvert i dag, eller overlever. overlever. Og så har man jo altså cirka været et par paller på lager. Personalgoderne, de er, ja, det er det, jeg mener. De er gode. Gør det ikke noget, man kun får de der 2-3.000 udbetalt. Når man ikke har råd til sin husleje, det er fuldstændig ligegyldigt, så længe man har to paller. Jeg bor nede i kælderen. Ja, så kan man også, man kan jo sove bag pallerne. Det er rigtig lækkert, ikke? Ja, jeg er fuldstændig enig. Nå, fedt. Og du har det sammen med, du er den ene ejer af Vintage Champagne og... Og Simon er den anden. Og Simon er den anden. Ja. Og så Gammel brolægger. Det må man sige. Shout out til Simon. Ja. Og Kasper på vejen fra højre også. Okay. Ja. Fedt. Så det er firmaet vokser. Det bliver større og større. Det er rigtig lækkert. Og I har jo for nylig åbnet den her. Det er, vi sidder nu. I havde sådan en lille biks, hvor der kan plads til så meget gøjl og gak og løjer. Mm. Nu er vi flyttet lidt længere hen ad gaden, og nu har I en lidt større kælder. Lidt større kælder, ja. Som bliver brugt hver fredag, ved jeg. I hvert fald. Hver fredag, ja. Til champagnebar og butik. Ja. Over rundt, hver fredag. Der er bare, ja. Kan man komme herned? Man kan komme herned. Jeg har champagne på glas fra 50 kroner. Det er meget lækkert. Altid som et dansk glas, og så er der alt muligt sjove sæt. Ja. Jeg kan godt lide at måske sætte to... Nu har vi haft Clos Casal her tidligere i dag, og i sidste uge kørte vi et sæt, hvor man smagte både Clos 04 og 5'eren, så man kan smage mod hinanden og se, hvad sker der. Fedt. Så altså nogle nørde ting. Der er mange nørder hernede, men på den bedst mulige måde. Ja, selvfølgelig. Og smagvaren. Hvornår har I... Og smagvaren. Hvornår har I åbent? 14 til minimum 21. Men vi har bevilling til klokken 12, hvis det skulle være nødvendigt. Ja, og så kan man også godt snyde staten, og så bare køre til klokken 3. Kigger de med her? Nej, det har jeg sørget for, de ikke gør. Godt, skal godt. Har jeg sørget for, de ikke gør. Nå, godt, jamen, du er skide godt. For nylig har du også lige sagt, at du har gennemgået en lille smule uddannelse inden for andet vin også. Altså det, fordi det er, sådan, det er lidt sjovt, at det kun er champagne, du ligesom har. Altså bare lige for lige at få den helt fuldstændig plads. Bare også, fordi jeg selv er nysgerrig. Hvornår startede du med champagne? Og hvor gammel var du? Årgang hvad? 1900? Det første, jeg drak nogensinde, det var, vel, da jeg var 18 år og fik den gule enke til juleaften af min morfar. Godt, så tager vi lidt andet. Og så, så holdt jeg pause i mange år. Godt, super, det kan forstå. Hvornår kom det der kick der? Der sagde, det champagne, det er bare det, det skal være.
det gjorde det vel først for en 6-7 år siden, tror jeg, måske. Okay. Så det er ikke det var faktisk rødvin og hvidvin, som jeg startede med. Ja. Men så kom champagne over. Så kom den, ja, og så sidder på en gamle kompagnon, en gammel skolekammerat Simon, ja. Som er kompagnon. Ja. Som er fuldstændig forblændet af champagne, og så... Han drikker faktisk ikke mere. Nej, så hældte han en masse på mig. Fedt. Og så åbnede verden sig endnu mere for det, fordi... Ja. Jeg må sige, hvad ærligt sige, dengang før det, kendte jeg ikke meget mere end til det, end de gængse store huse, og smagte lidt til hister og gær, selvfølgelig, men ja. ikke på samme rasende niveau i antalsmæssigt som nu. Nå. Så du kan lidt ligesom vi andre også godt kan, altså sige til de serier, der nu ser med, at altså, drik mere champagne. Det er ikke en meget god konklusion. Det kan jeg godt, det skriver jeg på. Så kom i gang, kom i gang. Det er fordi, man bliver frisk. Ja. Godt, Emil. Nå, du serverer noget til mig her. Jeg aner ikke, hvad det er. Jeg går ud på det champagne. Næh. Det er dejligt. Det dufter af, det har det der makronede, fedme, dybde, nødekarakter. Honningmelon. Sådan fede frugter. En lille bitte smule. Gud, hvad jeg fik der. Det er sjovt. Sådan lakridset. Det æder hat med sjældent, jeg får lakrids. Det har sådan en... Det er nærmest, jeg ved ikke, hvad det er. Det er jo efter pæshammer, det gør det. Hvorfor kommer der sådan noget her? Ja, det er lækkert. Det er godt lige. Det er det. Nå. Jeg har jo set video med dig før, så jeg tænker, jeg kender lidt din smag. Det er pissegodt. Det kan jeg godt lide. Det er dybt, det er power, det er rundt, det er blødt. Det er fløjl. Som Tobias ville have sagt, det er lillet fløjl. Det er sådan indforstået, I know. Gå tilbage, se en anden film. Det har en syre, som opretholder en harmonitet, en balance. Kæft, hvor det er godt. Kæft, det er godt lide. Det rammer mig. Det rammer mig virkelig godt, det her. Jeg kan virkelig godt lide. Altså, jeg har jo på fornemmelse, at du har fået noget Roger igen, men det kunne også godt være noget Bruno Pallard. Han kan lidt det samme. Et af de to huse. Vi er højt op. I min optik er vi ret højt op i niveau. Jeg synes, det smager godt. Får den der skarphed, som Chardonnay eller nogen anden hvide druer, der ligesom bringer. Så konklusion må være ren Pinot Noir. Montagne Durance, selvfølgelig. Grand Cru, selvfølgelig. Eller selvfølgelig. Altså det er det bedste bud, også fordi jeg ved, det kommer herfra. Og jeg ved faktisk også, det har været åbent før. Så jeg tror, altså mit bud vil være noget Roger Bryn eller noget Bruno Pallard. Det var sådan noget. Eller også har du fundet en perle mere, det ved jeg ikke om findes, men hvis du har det, så er jeg rigtig glad, fordi så er der tre af det imellem. Jeg synes, det er virkelig godt. Jeg har nemlig sådan en strand salt, sådan en saltet saltvand på en eller anden måde. Hvad synes du selv? Ja, du kan se. Altså, jeg har bedt om at finde et eller andet, som du også synes selv var sjovt. Eller har du bare glemt det, jeg har bedt dig om, og bare taget det? Nej, fordi... Jamen, jeg ved ikke. Jeg tænker også, at den funder lidt ud på glat is. Ja, det kan godt forestille mig. Også med tanke på, hvad vi drak, eller hvad du fik sidste år. Men det er rent faktisk 100% Chardonnay. Åh! Jamen fedt, det havde jeg aldrig nogensinde i min vildeste fantasi gættet, så derfor jeg ikke er Danmarksmester længere. Er det 100% Chardonnay, det her? 100% Chardonnay? Det giver jo ingen mening. 2000, er det det, jeg... 2002. Er det Bruno Michel? Fedt! Det er latterligt godt. Det er tosset godt, ja. Altså, vi kender ham, vi udmærker jo. Har jo haft samarbejde med ham. Jeg har solgt hans vine. I Vin Veto. Men ikke det her. Aldrig smagt det her. Hvor kæft, hvor smager det godt. Det er 2002 Bruno Michel. En økologisk og vel egentlig også biodynamisk. Ja.
champagneproducent. Og nu også vegansk. Fuck kæft, man. Jeg er sjov med det der, man. Men ikke desto mindre, så er der, han laver han altså også nogle ting, der ikke har... han laver også nogle versioner, som slet ikke nogen sulfur. Det har det ikke. Ikke noget... Ingen sulfitter, nej. Ingen sulfitter, nej. Det ved jeg ikke. Ja, det her, det har. Og så er det her selvfølgelig Vinifi en Fusion. Oui. Åh, og det kan man godt smage. Når man ligesom, når man kan begynde at fade gære, altså, så får man den der kapavfødme. Jeg synes bare, det bringer bare noget til det. Og den her, i særdeleshed, har et eller andet, jeg faktisk, jeg vil næsten sige, aldrig har smagt før. Det er fucking fedt, det her. Det var godt. Får lige sådan en der. Det er, jeg synes virkelig, det er interessant det her. Det har en lakridset hende, en saltet, sådan saltkaramelsk hende. Og kæft, hvor det godt. Det er virkelig noget, jeg næsten aldrig har duftet til før. Og så er det rent sjovt. Tænker du på? Vi er svært glade for ham her, fordi et, han laver rigtig mange små partier af sjove flasker, hvor han bare laver 500 af et eller andet, han synes er skørt. Ja. Om han er økologisk og bio, alt det skal være helt ærligt, det er ikke noget, vi overhovedet bruger tid på hernede. Nej. Også om det er Grand Cru og sådan noget, ikke det mindste overhovedet. Nej. Pris, kvalitet passer sammen, så er vi glade. Den her laver han også i en rosé. Vi får noget... Det er faktisk gerne smag. Den der hjem i 97 her, om en måneds tid. Og lidt i det der år, som var... Det der med 6 minus... 96 var det året. Får vi det hjem i også i det her ring Chardonnay på samme måde her. Så, hvad år var det Danmark vandt EM? Det var 92, jo. Nå, det var 92, okay. Ja. Det er bare sådan, at vi er 90'erne, er rigtigt, ikke? Præcis. Godt. Jeg synes kraftigt, det er sjovt, det er. Fedt, Mikkel, tak. Det er virkelig fedt. Det er også den eneste, jeg tror aldrig, har I nogensinde set en producent, hvor der står med vand og rekultant med lidt på langt på det kæmpe? Hej det. Godt, så er det bare mig, der er idiot. Undskyld. Point og pris. Point. Pris. Lad mig lige få point først. Fordi, altså, point er selvfølgelig uafhængig. Jeg er 95 på det her. Og jeg er minimum 95, så jeg kunne også godt gå på en 96 på det her. Jeg synes, det her det er abnormt godt. Jeg tror... Fordi den har, den er så speciel. Det er Chardonnay. Der er nogle noter, jeg ikke har smagt før. Jeg skider hul i det, og siger 96. Så stiger prisen. Den koster 550. Det er kraftigt. Det er perket med godt, mand. Det er tåbeligt. Det er fuldstændig tåbeligt. Vi lukker og slukker. Gider ikke mere nu. Skal mig sove. Skal jeg have en palle af det her. Det smager virkelig godt. Kom i gang. Alle, der ser det her, der kan lide champagne. Hvor mange har I? For få. Jeg skulle til at sige, nu skal du ikke sige, at vi har en kasse eller noget. For kom ned og køb det her. Det smager ret vildt. Mikkel? Nej, vi har i hvert fald 5-6 kasser. Åh, det er godt. Jeg tager 4. Skål. Skål, det var godt, du gør. Det var slet. Skål, det var en anden gang. Skål, tak.